landstræner Lars Ure. Vi har en herresingleturnering til DM, der for mange at se i hvert fald er tættere, end de har været i mange, mange år. Hvad forventer du dig som landstræner i det kommende DM? Jamen, jeg forventer, at vi får mange rigtig gode kampe at se i herresingle. Det er rigtigt. Med Peters afbud, så åbner det ligesom for spændingen. Ikke at det havde været umuligt at slå Peter for de andre, for de har også et højt niveau, men nu er der stor sandsynlighed for, at der er en, der kommer til at vinde første gang, og det bliver jo spændende at se, hvordan de klarer den mulighed. Hvad forventer du dig sådan af de kampe, vi kommer til at se? Jamen, jeg forventer herresingle på rigtig højt niveau, og fordi det har mange af dem, der stiller op, og jeg forventer, at de unge, de prøver at drille de etablerede, som heller ikke er så gamle. Så det er det, DM handler om, at man kan sige, at de, som har et navn allerede, de skal vise, at de har fortjent det, og de, som ikke er navn endnu, de skal prøve at drille dem og vise, hvor langt de er kommet. Så det er det, jeg glæder mig til at se. Hvem ser du som favorit til at gå i finalen? Altså, Jan og HK er top- og bundsidet, og det vil da ikke overraske mig så meget, hvis det er dem, der står der på søndag, men det kan også være andre.